Hej alle sammen og velkommen. Vi skal i dag, det er så første video på How to Program. Jeg vil vise jer, hvordan vi laver et basic setup for setupet for HTML, og så vil jeg vise jer nogle paragrafer og hvordan I laver en titel på et hjemmeside. Vi skal i de her tutorials bruge Notepad++. For jer i dag, så har jeg lavet en sletter lige den der, for det skal vi bruge. Jeg vil sige til, at det vil være en god idé at lave en mappe. Minus og How to Program, og så Tutorial 1. Eller bare lave en mappe. Så husk at lave en mappe, det skal I starte med først, så gør det nu. Godt. Det håber jeg har gjort. Og så nu skal jeg vise jer, hvordan man downloader Notepad++. Først så åbner jeres browser. Så går I så ind på Google. Undskyld mig, det net er lidt langsomt, jeg ved ikke lige hvorfor. Så ser I så på Notepad++. Så går I ind på den der allerførste home notepad++.org. Trykker I på den seneste, der er, og så trykker I bare på download. Så ja, det er sådan I gør, og så downloader, og så sætter jeg den bare op. Så jeg har min herovre, så åbn jeres, og så siger vi, så har vi en ny en her. I kan trykke på en der, hvis I vil have en new one, men så går I ind og gør det, I gemmer som. Og så finder du det sted, hvor I gerne vil gemme den i den mappe, I gerne vil have. Jeg vil gerne gemme i tutorial 1. Og husk altid at gemme den som index.html. Hypertext Markup Language. Og det står lige her. Husk også at trykke på den. Og så gem den. Nu har jeg så gemt. Det håber jeg ikke gjort sammen som mig. Så gør det i de her ting. Det må jeg lige vise, hvordan jeg gør. I har jeres shift-knap. Lige ved siden af den, der er der sådan de der hej-tænder der. Den trykker jeg på, så får I den. Og så hvis I gerne vil have den her, så holder jeg bare shift ned og så trykker. Så dem starter I med at lave. Så laver jeg et udopstegn, og så stort. Og så skriver jeg doctype. Og så mellemrum HTML. Det så fortæller browseren, det er HTML det her. Så laver jeg mellemrum, og så laver jeg dem der igen. Så skriver jeg HTML. For så at fortælle dem, her starter vores script. Lav lige en par mellemrum, sådan 10 stykker. Og så lav en med slash HTML. Når du har slash, så fortæller du browseren, her slutter det. Her slutter det simpelthen. Her slutter vores, her slutter vores code. Så efter den, så laver jeg der, og så skriver jeg så head. Fordi det er vores hoved. Her har vi alle vores informationer og sådan noget. Og så slutter den selvfølgelig. Alle vores informationer, for eksempel titlen på den og sådan noget. Lav det for. Og så lav kroppen, altså body. Og så husk at slutte den ligesom før med slash. Det er så typical basic setup. Okay, det første vi skal i gang med, det er at få en titel. Bare lige gem det her først. Gem. Så gå ind i jeres mappe. Og så kan I se der, skal lige lukkes, og så er der en masse ting, der skal lukkes her. Sådan der, sådan så vi bare kan åbne den sådan, og så kan vi åbne den der. Så kan jeg prøve at åbne, I kan se. Så skal jeg, hvis den ikke gider åbne. Der står ingenting på den. Og jeg kan se, der står noget grimt heroppe, file, real Rasmus og sådan noget. Ja. Og hvis I gerne vil ændre det, så går jeg ind og laver det, der hedder et titeltag. Det er så sådan her, husk nu, at når det lukkes, så lukker det altid slash. Jeg skriver bare test. Når I er færdige med det, så husk at gemme. Og så gå ind og load det igen. Så kan I se, at så er der test i stedet for. Så nu har jeg så ændret det. Og i dag så skal vi kigge på headings. Altså et headline. Hvad er den der på dansk? Det kan jeg ikke huske. Men en headline, det håber jeg kan forstå. Hvad er? Jeg håber ikke i de der. Ja, lige meget. Så det jeg skriver for at lave en headline, det er H1 for head 1, headline 1, og så close den selvfølgelig med et slash. Sådan der. Og så lad os bare skrive test, og så gemmer vi. I kan jo selv sidde og eksperimentere med det her og sådan noget, fordi du kan gå helt ned til H6. Så her har vi en test, det var så jeres første skrevne tag, jeres første skrevne kode. Så kan vi så gå helt ned til 6. Det gider jeg ikke lige vise jer. Så kan jeg så skrive 2, 3, 4, 5, 6, og det kan gå længere op end det. Så, og så har vi så det sidste her, det er så et normal paragraf. Altså en normal linje, ligesom på Word. Så det svarer cirka til en størrelse 10 eller sådan noget. Hej, mit navn er Rasmus.
Husk at gemme. Gå ind og reload. Og så kan I se, så står det der, hej, mit navn er Rasmus. Bare just to notice, jeg bruger ikke en Mac. Jeg har bare brugt noget, der hedder Maverick for at ændre det. Det vil jeg også vise jer. Test, og så hey, mit navn er Rasmus. Så det var det, jeg ville i dag. Vi ses alle sammen. Bye bye.